Jeg hedder Jens Willumsen, jeg er 68 år, jeg er pensionist og er en af de frivillige til at sidde og transkribere mange af de Vestindien-dokumenter, der nu kommer på nettet. Jeg var ude på øerne og talte med en historiker og fortalte lidt om, hvad jeg havde oplevet og hvad jeg havde fundet ud af. Og han siger, bare det, du fortæller mig her, mangedobler vores viden om den periode. Og det viser lidt om, hvor vigtigt det er, at vi får det gjort tilgængeligt. Ikke bare i moderlandet her, men også ude på landet Vestindien. Når man sidder med alle de her dokumenter, så føler man sig virkelig tæt på historien. Ligesom når man lander i Vestindien, og alle de danske gadenavne og gamle huse, som i den grad minder om vores historie. Den samme fornemmelse har man, når man sidder med dokumenterne, som personerne har skrevet. Når jeg er gået ind i det her projekt, så er det fordi, jeg har muligheden for at gøre det tilgængeligt for andre også. Med digitaliseringen og transkriberingen, så kan det blive meget let tilgængeligt for en stor kreds. Og jeg håber selvfølgelig, at det vil blive meget, meget brugt, og det er jeg sådan set heller ikke spor i tvivl om.